Joachim har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag, Joachim. Tillykke med fødselsdagen. Hvis du nogensinde vil se Johanne levende igen, så skal du og dine venner gøre et par ting for mig. Hvis du ikke tror mig, så hør bare her. Til at starte med skal I løse denne gåde. Skønt min høje temperatur har jeg aldrig feber. Jeg giver mad til mange, men spiser aldrig selv. Jeg dufter som en drøm, men rør mig!